Jeg håber, I er kommet rigtig godt ind i det nye år. Hvis du er ny på min kanal, så vil jeg lige kort fortælle lidt omkring mig. Jeg hedder Lærke, som sagt. Jeg er 24 år gammel. Jeg bor sammen med min kæreste Oliver. Jeg har den her kanal, og så har jeg også min vlogging-kanal, som jeg vil skrive ned i beskrivelsesboksen. Jeg vælger at filme hver, eller lægge video ud hver onsdag og hver weekend. Måske to gange om weekenden, det kommer lige an på, om jeg har tid. Og jeg laver alle mulige slags videoer. På et tidspunkt vil jeg selvfølgelig lave en live-video, hvor jeg snakker lidt omkring, hvad for nogle videoer, der kommer op i det nye år. Jeg vil starte med en lidt gammel serie, som jeg har måske stoppet, jeg ved det ikke helt, men jeg tænker, at jeg starter den op igen, hvis man kan sige sådan. Det er en unboxing, tror jeg, man kalder det. Kort sagt, jeg åbner pakker. Jeg har lidt forskelligt, så jeg tænker, at jeg bare tager alt for en ende af. Jeg er begyndt at handle på en app, der hedder Wish, tror jeg. Og det er en app fra Kina af. Og det, der er lidt sjovt ved det, det er, at jeg får, hvis jeg bestiller 10 ting, så får jeg dem sådan her. Og ikke samlet. Det er sådan lidt sjovt. Så der kommer på et tidspunkt en til video. Det handler så bare om produkter fra Kina af. Fordi jeg har bestilt lidt mange ting. Men jeg kan ikke huske, hvad der er, fordi der plejer at gå flere måneder, før jeg får de her pakker, desværre. Så jeg vil lige åbne og se som jer. Jeg har fået klistermærker. Prøv lige at køre, så I bedre kan se. Måske er det bedre. Det er forskellige klistermærker. Smiley klistermærker, kan man vel godt kalde det. Det kan jeg bruge til mine brev. Til mine pindevenner. Så har vi et til. Og jeg ved ikke, om jeg skal rykke kameraet længere ned, så I kan se, når jeg åbner pakken. Det kan i hvert fald være, at jeg skal gøre det i næste video. Så har jeg fået brevpapir. Det er en lille bjørn, bamse, der er på. Og jeg har købt det her, fordi det var gratis. Det eneste, det kostede, det var bare fragten. Så det synes jeg nu er okay. Nu til den store pakke, og der er lidt mange ting i. Ja, jeg har handlet hos hobbyjunglen.dk, tror jeg. Og der er lidt ting herfra. For eksempel det her papir. Jo, skal lige vente det rigtigt. Der. Og det kan jeg bruge til min mindemappe, som jeg vil på et tidspunkt lave en video omkring det. Det glæder jeg mig i hvert fald meget til at bruge. Der er alt muligt lækkert. Så har jeg en til pakke, jeg venter med lige om lidt. En rode pose her med alt muligt lækkert batterier. Det vil jeg bare lige kort vise, hvad er. Jeg ved ikke helt, hvad det her er for nogle ting og sager. Dem tager jeg lige væk, fordi så kan jeg kigge nærmere på det. Bogstaver i hvert fald kan jeg se. Og så der er et total. Og et femtal. Flere forskellige bogstaver. Hold da op. Og små bogstaver. Og et love, tror jeg, der står. Ja. Og flere spændende bogstaver. Ja, så har vi noget farve her. Jeg tror, det er små stykker papir. Det er det samme. Ej. Ja, det skal jeg nok finde ud af, eller lækkert bruge det til. Så har jeg
fået noget flere kreative ting. Ja, det er lidt svært at se det igennem de her papir, men jeg håber, at I kan fornemme lidt. Love, I var fint. Og hverdag. Ja. En pose fyldt med alle mulige lækre, spændende papir. Så har vi nogle firkanter. Altså hvor dejligt de her ting. Nogle ting, jeg kan udstikke med. Eller hvad man kalder det. Det er i hvert fald nogle ting, som man bare lige kan pille ud, og så er der lidt lækkert. Ansigter. Nogle kamera-ting. Flere bogstaver. Hold da op. Så ved jeg i hvert fald, hvad jeg skal i det her år. Der skal jeg godt nok være kreativ. Store ting også. Ej, hvor er det så lækkert. Og så har vi et eller andet her, som jeg også lige skal have kigget nærmere på. Hold nu op. Ja. Nå, hvad har vi ellers her? Stor karton. Det kan jeg bruge til minimappe, det kan jeg bruge til noget PLP, og... Det vælter ud her. Har vi flere små nips ting. Det kan jeg altså godt lide, sådan her ting. Og så har vi en til blok her. Jeg kan ikke vise jer det. Men der er forskellige papir på. Jeg håber i hvert fald, at der er fokus. Det glæder mig meget til at kigge på. Nå, den sidste pakke. Jeg ved ikke, hvor jeg skal åbne den henne. Nej, mere brevpapir. Det er meget fint. Det er med blomster. Så kan jeg selv tegne linjer og alt muligt lækkert. Det var altså rigtig spændende ting. Og når jeg bestiller de her witch ting, så kan der gå flere måneder, og så tænker jeg, hvad var det lige, jeg bestilte? Og så tænker jeg, nå ja, det var det. Jeg håber, I kunne lide den her video, og fremover så skal jeg selvfølgelig sætte jer lidt længere ned, så I bedre kan se, hvad der foregår. Jeg håber, I har det godt, og så ses vi selvfølgelig meget snart igen. Hej hej!